På hver eneste kvadratmeter i Vadehavet lever der op mod 100.000 rejer, orme, snegle og muslinger. Det er grunden til, at Vadehavet kaldes for hele Nordens spisekammer og gør det til et af de vigtigste vådområder i verden. Forår og efterår spiser mellem 10 og 12 millioner trækfugle sig mætte i Vadehavet på vej fra syd til nord eller omvendt. Fuglene skal opbygge fedtreserver for at kunne flyve de 15.000 kilometer, og derfor æder de hele tiden, når tidevandet har trukket sig tilbage. Hvert forår og hvert efterår samles der op mod 1 million stæger i Tøndermarsken og Ribemarsken i enorme flokke til træk. Stægerne kommer fra alle lande omkring Østersøen og Norge. Til marsken rejser også tusinder af fugleinteresserede mennesker for at se det fænomen, der kaldes sort sol. Når stægerne tegner mønstre på himlen, mens solen forsvinder. Hver dag flytter tidevandet 1 milliard kubikmeter vand frem og tilbage mellem Vadehavet og Nordsøen. Kolossale mængder af vand, der kan være ødelæggende, hvis det trækker op til storm. Her er det stormflodspælen ved Mandø Ebbevej. Og her billeder fra orkanen i 1999, hvor havet stod 30 cm fra digets top. Hvis det havde været højvande, ville vandet have væltet ind over digerne. Mennesker ved Vadehavet har altid måttet indrette sig for at kunne leve med havet. Bussen til Mandø kører kun, når vandet har trukket sig helt tilbage og blottet vejen. Huse tæt på havet er ofte bygget på såkaldte værfter, og der er bygget diger og sluser langs hele kysten, helt fra Hobugt i Danmark til Den Helder i Holland, for at beskytte menneskene mod vandmasserne. Vadehavet knytter de tre lande, Holland, Danmark og Tyskland, tæt sammen. Ikke kun via diger og vand, men også kulturelt, og i arbejdet for at beskytte og bevare hele Vadehavsområdet.